Sommeren, der er der jo, det er jo helt klart, om sommeren, der er det jo helt klart Lovbakken, fordi det er jo der, alle tager hen og lige drikker en øl eller to. Lovbakken. Det er sikkert Lovbakken. Jeg spiller fodbold. Ja, Lovbakken er rundt på hendes græsbane. Så kan man spille noget bold og drikke en masse. Nanna, er du ensom? Nanna, rigtig nøl. Nanna.